Jeg tog til Nice for at træne hen over sommeren, for at forberede sensommer og efterårssæsonen, og sådan her så nogle af mine dage ude nede i Nice. Og selvfølgelig starter dagen altid med morgenmad. Har vi daily vaskestyret, fordi jeg har svedt på det. Derefter skulle jeg have min Shimano-cykelsko på, som desværre har set bedre dage efter et styr tidligere i år. Så er træningen startet, og jeg sidder godt nok allerede sveder op af Col d'Huez her efter kvarter 20 minutter cirka. Man kan se lidt af den udsigt. Jeg har taget ud og træne alene i dag. Jeg er jo egentlig nede hos Zacharias og træne her. Men han har hviledag i dag. Træning i dag består af 3,5 til 4 timer med 4 gange 8 minutters lidt over tærskel. Det bliver sådan nogle 420 watt intervaller, hvor jeg skal sådan lige op og pushe over FTP. Det er lidt varmere i dag, end det har været de andre 4-5 dage nu her. Jeg kampsveder bare. Det kan selvfølgelig også være, at jeg bare ved at være akklimatiseret til de 30-35 grader hernede. Men man skal heller ikke undervurdere, at det også godt kan tage lidt på niveauet. Så ja, jeg skal nok også lige adaptere lidt til det og vurdere, hvordan benene er undervejs. I dag er det 4. dag i en 5-dagesblok at køre. Det er noget, jeg lige er begyndt på her over vinteren, 5-dagesblok at køre. Og det har virkelig hjulpet mig med at få bygget et niveau på. Så det kommer jeg til at bruge igen den her sommer her. Vi begyndte jo at bruge det sådan her over vinteren, fordi dels er jeg en rytter, der responderer rigtig godt på høj træningsfatigue. Så jeg skal bruge rigtig meget stress og mange timer for at bygge videre på mit niveau. Og der fandt vi bare ud af, at de her 5-dagesblokke bare fungerede rigtig godt for mig. Og det er jo noget, vi har taget lidt ud af, hvad kan man sige, cykelsæsonen. Fordi der har jeg ofte oplevet, at når jeg kører cykelløb, eller etapløb, som er 5 dage eller længere, når jeg kommer ud af dem med restitueret, så har jeg ligesom altid lagt et niveau på. Og det var egentlig lidt derigennem, vi kom frem til, at det kunne være en god idé at prøve af som en kontrolleret del af træningen, og simpelthen at vi kan lægge et niveau på. Men når det er så sagt, så er det også kun noget, der virkelig fungerer, når jeg for eksempel er afsted på træningslejr, fordi der har jeg ikke så meget andet at se til. Det er bare træning, og så er det bare afslapning bagefter at spise og restituere, ligesom et cykelløb. Så der fungerer det rigtig godt for mig. Jeg har jo en hverdag derhjemme, hvor jeg arbejder ved siden af at træne, så er jo ikke helt optimalt at skulle arbejde og træne ved siden af, men det er jo det, der skal til nogle gange, fordi ellers så kommer det helt ikke til at løbe rundt. Jeg kører jo ikke på et fuldtidsprofessionelt plan, det er et semi-professionelt cykelplan, som man kalder det. Så jeg kører masser af cykel i udlandet og kører store cykler som Danmark rundt og så videre, men jeg kan desværre ikke helt leve af det. Der skal arbejde lidt ved siden af, når jeg er hjemme, og det synes jeg jo egentlig også er rigtig fint. Jeg kan godt lide min arbejdsplads Palmares, hvor jeg har nogle gode kollegaer og nogle gode kammerater. Må ikke helt undervurdere, det er også hårdt for kroppen at træne og arbejde samtidig, så det er godt for mig nogle gange til de her perioder, hvor jeg tager i stedet i op til 2 uger eller en måned måske. Og det har jeg så fuld støtte for arbejdet, at jeg må. Det er jeg rigtig glad for. Men det betyder også bare, at jeg får nogle kvalitetstræningsperioder og kan leve som professionel og tage det næste skridt mod en bedre form. Så det sætter jeg stor pris på, at jeg kan det her en gang imellem. Det er så helt sikkert en af mine yndlingsstigninger her i Nice-området. Og det er mest af alt, fordi det er jo en kort stigning med rimelig brede veje. Men den her udsigt kan man altså ikke købe for penge. Man føler næsten, at man er på toppen af verden her, når man kigger ud over. Jeg har kørt lidt over en time, så nu er jeg klar til at køre mine intervaller. Jeg er bare hævet og sidder helt vildt. Kører hårde intervaller. Jeg ved med at Zacharias, han sidder sådan her derhjemme og spiller computer, mens jeg hævede livet. Jeg har kørt lidt over 2 timer nu og kørt 3 intervaller. Mange der enkelt. Jeg var lige nødt til at køre ind og fylde lidt vand. Så nu ruller jeg lidt benene i gang igen, og så kører det sidste. Men det er sgu varmt, så jeg blev nødt til lige at justere lidt ned i vandet på den her sidste her. Så nu må vi se, hvordan det går på den sidste. Det bliver også 400 watt i den sidste. Den er hård, den varme her. Men
det må man jo bare tage med og justere lidt for, når der skal køres intervaller. Ja, nu er jeg færdig, og den hedder 298 normalized og 150 TSS på lige over 2 timer og 25 minutter cirka. Nu skal jeg bare til toppen her mod Pale, og så er det bare nedkørsel med eller mindre hele vejen hjem. Og se lige, hvem der sidder her og gamer, mens jeg har været og træne hårdt. Jeg fik min vandmelon efter træning, og så tog vi ind mod Nice, hvor Zacharias han skulle klippes. Nu skal Zacharias klippes, og så skal vi ned og bade lidt. Og jeg har taget rygsækken på, fordi Zacharias han blev svedig på ryggen med en gang. Så Zacharias tar på sig et beige t-skjorte. ja, det skulle han aldrig have gjort. Efter Zacharias var beklippet, så skulle jeg lige vise alle de andre på stranden, hvor der er en rigtig cykeltanline, den ser ud. Derefter gik vi en lille tur i Nice, hvor vi skulle prøve at finde noget mad, og det fandt vi her i den gamle bydel. Der skulle vi finde noget indisk mad, og bagefter så fik vi en god is. Så er der 2 balls, altså. Så det var boxer og mom bros. Ja, det er det altså bare. Det er det bedste. Jeg venter på et andet game heroppe. Det gigabyte. Crazy. 67 gigabyte. Sidste dag i min 5-dagesblok. 6 timer står programmet på i dag. Benene er godt nok trætte efterhånden, så det er meget passende det sidste dag. Kører en god, solid 6 timers træning. Ikke nogen intervaller. Og så er det bare at slappe af i morgen. Jeg har kørt ud lidt tidligere end Zacharias, fordi han har kun 5 timer. Men jeg skal med ham senere. Så kører vi lige de sidste par timer sammen. I dag er der special carb menu i form af Haribo. Det er min ultimative favoritpose i Frankrig. Jeg har kørt næsten 2 timer, og jeg har allerede fyldt op med vand nu, så jeg har kørt med en flaske i timen, som er 1 liters flasker, så det er næsten 1 liter i timen af vand, der bliver drukket. Og det er så varmt. Efter cirka 2,5 timer, så fandt jeg så Zacharias. Han skulle køre en masse intervaller op og ned af den her bjergside. Cap d'Isle hedder den, som går nede fra vandet og hele vejen op til Tobi. Og han kørte bare direkte forbi mig. Men til gengæld så holdt vi et isstop bagefter, hvor Zacharias desværre havde tabt sin is efter et øjeblik, så det var kun mig, der fik lov til at nyde min Calibio-is. Ja. Og jeg har fået Zacharias med igen. Og vi skulle lige have en ekstra loop for at ramme 6 timer i dag, men vi valgte at køre ned og tænkte, vi tager Col de Madone. For det var ligesom det, og så bare direkte hjem. Men vi har jo ikke Pogacar-fart, så det bliver for langt i dag, men det tager vi også gerne med. Ja, det er. Zacharias han er ikke tilfreds. Ja, jeg går. Ja, du kan se solen der, den steger jo lige nede på mig. Ja, så har jeg sagt, Øj. En solid 6 timers træning var overstået med næsten 3.500 højdemeter. Jeg endte desværre med lige at punktere, men jeg kunne lige snige den hjem, inden jeg skulle skifte slangen. Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er jo crazy gode cykelrytter alle sammen, og han er så god. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg får se at det er motionister der som lurte på hvor sterke ikke vi var liksom. Ja. Men vi skulle bare sagt, har du sett Pogge eller? Ja. Du skulle prøve at se Pogacar. Det er like så forskjell på oss og motionisten som på Pogge også. Ja, det var sindssygt at tænke på. It's crazy. Det er så vanvittigt. Jeg forstår det simpelthen ikke. Alle de er jo på højdetræningslejre og træner altså lige så meget som Pogacar, spiser lige så godt og det hele, og alligevel er han så god. Og der er til gengæld lige kan få spist lidt noodles her til post-training saltindholdet. Så vi kan få noget salt på cykeltøjet, når vi skal ud og træne i morgen. Så nu er jeg kommet godt hjem fra Nice træningslejren, og det var faktisk en rigtig god træningslejr. Jeg fik trænet en masse gode timer og set min gode ven Zacharias, men jeg fik også lige en lille omgang forkølelse i slutningen af træningslejren, som jeg lige kæmpede med. Men det var heldigvis ikke det store problem, men ja. Det var i hvert fald noget, jeg lige skulle justere lidt for i træningen, og det
det gjorde jeg så for ikke at blive mere syg. Men jeg har det godt igen, og nu skal næsen bare lige give slip igen, så jeg er ved at være klar til at træne 100% igen.